Så har vi udlægget tiden op. Det er skide godt det her, gutter. Vi har rugbrød, hvidbrød, agurk, kartofler, juleleverpostej og pasta. Det er til Asger, det her. Ja, det kan holde sig for evigt sådan noget jo. Det kan... Ja, vi laver alle tingene. Okay, vi har 2 appelsiner. Det kan vi bruge til desserten. Sådan ved siden af risalamande. Ja. Så er vi ved at have lidt hygiejne. Ja. For det er jo vigtigt, ikke? Ja. Man skralder og vaske hænderne. Man skal vaske tingene efter. Det er lige det, vi skal til. Ja. Skal vi ikke lige lægge kartoflerne ned i en gryde? Jo. Og rigeligt med smør. Så, og nu har vi lige en lille kartoffelvideo. Vi laver nogle kartofler. Og se lige, hvad Mathias har i gang. Der står og vasker en emballage. Ja, der skal jo være. Smart, ikke? Alt skal være rent. Nej, det er mest bare for at tjekke, om der er huller i eller et eller andet. Fordi at, hvis der er huller i, så kunne der komme alt muligt skidt og snavs ind. Så det er bare... Men det tror jeg ikke, der er. Det ser ret luft til ud og sådan noget, så... Den kan vi så godt bruges, den her. Vi har kun et problem, det er brødkurv. Ja. Tilbage til studiet. Så har vi lavet hakkedreng. Ja, det er den eneste lille smutter, vi har. Vi har ikke skrællet salt og peber. Nej. Det er måske ikke... Nej. Men til gengæld så bliver det nogle gode bøffer, ikke? Jo. Hvor pølser? Kører det her? Nej. Hvor var det først? Nej. Du skal vaske den der gurke i hvert fald. Det er meget. Lad os vaske gurken. Ja. Så til en lidt ærgerlig... der er en mugplet her. Vi havde troet, at vi skulle have varm leverpostej. Men vi har valgt ikke at tage chancen, tror jeg, fordi at, den sveder også lidt her i kanten. Så det er sådan, jeg ved ikke... Ja, vi ved ikke rigtigt, om vi tør. Nå Emil, Ja. så er der gang i... Så er der pøller. Lystige køkken. Hvad laver du? Det gør. Vi skal se at lave nogle pøller her. Til måske en lille hotdog med toastbrød. Alternativ hotdog. Ja. Så det er jo også, vi laver også lige lidt om, hvordan man kan lave en god hotdog. Alternativ. Det må du godt. Det klipper vi fra. Det er godt, det der. Så, Det kan tåle. det kan tåle. Det kan jeg godt sige. Det skal lige skæres ud, og så skal de på panden. en tur på vokken. En tur på vokken, som Det er man en tur siger. på vokken. Det er vokken, hvis I skal være i tvivl. Det bliver fedt. Og så over til bøfferne. Det er lækre hakkedrenge, prøv at se. Kan det ikke godt ud? Jo, nogle gode. Skal vi sige, at det er altså hakkebøffer af svinekød? Ja, hakkebøffer Lækre og svine. Så det er lidt over i frikadeller, men stadig lidt hakkedreng. Svine måske, vi skulle lige have lidt krydder på. Og det er jo stadig ikke skraldesalt, hvis nogen skulle være i tvivl. Ej, pis. Det skulle vi ikke have med på bil. Ups. Så for saten. Så er der serveret. Så mangler vi lige adventiv. Ja, det tænder jeg. Altså, drengen, hvor hyggeligt er det her. Det burde vi gøre noget oftere, det her. Det er helt sikkert. Ja, mand. Se, der er bøf, der er pølser. Så er der noget, kartoffelværk. Jeg skal ikke, hvad jeg skal sige til. Og så har vi en masse brød, der er ristet og alt muligt. Uden ristet. Og så skal vi lige have taget adventiv. Men kun til en 3, fordi det er ikke 4 adventiv endnu. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Så. Nej. Sådan. Så er vi her. Ja, så er vi. Og i radioen er der jazz. Smukt. Og så drenge. Smis af.